Vi har andengrads polynomie her, og hvis man differentierer det, så bliver det til det her, og det er det, vi skal bevise. Hvis vi starter her, så kan man se, at delta y det er lige med fx0 plus h minus fx0. Og det skal vi så gange ind i vores andengrads polynomie, som så kommer til at blive det her, og der er en parentes lige her. Og det vi så gør bagefter, det er, at det her det er en kvadratsætning, og den regner man så ud. Og det bliver så til anden linje. Og så i næste linje, der er der nogle ting, som går ud med hinanden. Det er dem, der er streger over. Og det vi så ender ud med at have, det er AHN plus 2AHX0 plus BH. Vi går videre til næste tavle. Så skal vi have differensbrøken. Og det er delta y divideret med h. Og der har vi fra tidligere sætning af, der har vi den, vi har skrevet øverst her, og den skal vi så dividere med h. Og når man dividerer med h, for at skulle få det reduceret ned, så fjerner man så det h her, og et h her, og et h her, og et h her. Og det bliver så til det her. Og så skal vi ned til den sidste, og det er, at når AH det går mod 0, for så går H også mod 0. Og der har vi så fra tidligere, at delta y divideret med H er lige med det her. Men når AH eller det H, det ved jeg sgu ikke, går mod 0, så skal vi fjerne, så hvis man siger, når H går mod 0, så skal man sige, at H, eller 0 står der, og så siger man, A gange 0, det er lige med 0. Og det bliver så til det her, fordi at H gik mod 0.